Jamen, så vil jeg sige forsinket velkommen. Her 8:05. Beklager, at vi er kommet sent i gang. Men i aften var det den store mening, at vi skulle snakke lidt om G2V-stjerner. Og hvordan man kan bruge dem til at ramme farveskalaen til rimelighed korrekt. Der er nogen, der mener, at det er nødvendigt at tage højde for, hvor højt op det er taget, og hvor højt op det er målt. Og der er en masse sjove beregninger for det. De er ikke vildt nødvendige at tage højde for. Men hvis vi starter ud med at åbne nogle filer, det hjælper gerne. Skal vi tage noget one-shot? Det kunne vi gøre. Bunk. Disse filer er fra Orion Starshot. Af en vild lang eksponering af DAF, jeg kan ikke huske helt galt, 2 sekunder. Vi kan se her, 2,000000 sekunder. Dem har jeg lavet 20 stykker af. Og når man så tager vores G2V stjerne, forresten er den. og kigger på her, hvis I lige får den her med over også, så vil vi se, at på de 2 sekunder, der er vi nået allerede op på en pixelværdi af 17.000 ADU. Vi skal ikke særlig meget højere op, før da du kommer over 20, som vil være fornuftigt for reaktionskurven, for lineariteten på en hvilken som helst CCD-chip faktisk, medmindre den ikke har anti-blooming. Så hvis vi kigger på vores allesammens chips, så er en G2V-måling rigtig god at lave med en eksponeringstid, der giver max 20.000. Minimum 10.000 ADU på den stjerne, vi skal måle på. De her filer har jeg så hurtigt og visker snydt med, men det kan vi se. Og nej, det har jeg skidt mig ikke. Dem har jeg ikke snydt med og kalibreret først. Så det må vi hellere gøre. Vi skal lige have sat kalibreringen, eller tjekket efter, om den er sat. Der er en bias frame, og der er nogle flat frames, så det er fint nok til det formål her. Så vi beder om at kalibrere dem alle sammen. Det var de allerede. Så er det bare mig, der ikke har fået læst ordentligt. Combiner vi dem? Bare råber stop. Jo, I får så meget spillet her, kan jeg se. At all. OK. Og som en average. Man kan også godt bruge en median, hvis der er. Men average er bedst. For det eneste, vi skal have væk, det er al støjen. Så den combiner vi lige. Det kunne den ikke. Hvorfor kunne den så ikke det? Så skal vi til at kigge dem igennem. Det ved jeg godt hvorfor. Det her, det er Starshot-billeder. Så de er nu selvfølgelig i mono og skal laves om. Så der snyder jeg altså. Måden jeg snyder på, der skal I have været med heroppe her. Det er Command Sequence Window. Trykker jeg på Optag. Color. Convert CMYK, som Orion Starshot skal have. Background level skal bare være 0. Scaling skal være 0. Og offsets, og det nogle har behov for offsets. Min Orion Starshot har ikke. Det vil ingen Orion Starshot have. EX, var det en Canon? Nej, Nikon. Var det en D300, du har?
Den skal have offset i X på Sohuja Vesker 2. Jeg tror nogle kanoner skal have en offset i både X og Y, og der er man altså nødt til at prøve sig frem, hvornår man får farve. Nu ved jeg med min, at offsetten skal være 0. Vi kan se, hvis vi nu tager i auto i fullscreen, så kan vi se, at jeg får meget blåt. Hvis jeg så vælger en offset der, så er jeg stadig blåt. Så det betyder ikke det store ved den her. Men noget gør det. Bemærk stjernen. Når jeg er i et lige tal, er den firkantet. Og den er rund, når jeg er i et ulige. Og den er også rundt ved 0. Så det er det korrekte for den her. Så nu er jeg optaget, at den skal laves om til et farvebillede. Trykker på stop. Folder den ud. Og siger images. Og så vælger jeg RoboStop. Og trykker bare på play. Så sker der nu, at den laver dem alle sammen om til farve. Når Erik sagde en Canon 400, og den kan ikke gøre det på den, at jeg har optaget det på, jo. Så derfor får jeg en fejlmeddelelse om, at det kan den ikke. Så kan jeg lægge kommandske Windows, og nu har jeg en masse stakket blå billeder. Process, combine, at all, ok, autostar matching, det skal ikke kunne lade sig gøre. Og I husk, by cubic resample og average, 16-bit format er fint. Det er kun 2 stjerner, det burde den altså kun. Og det kunne den samme. Vi fik et stykke meget blå billede her. Det jeg gør nu, det er det blå her. Det gør jeg under color og split tricolor. Så får jeg RGB billeder separat. Og der er gået et eller andet helt vildt galt. For når man nu kigger her, jeg skal jo ikke have sådan en der. Så den er jeg så nødt til at overlægge manuelt. Det var da irriterende. Og dem kan vi lukke stille og roligt. Duff. Jeg håber for jer andre, at I har hentet min masterframes, der var okay. Men der er også en her, der ikke er blevet konverteret. Det kan faktisk være hele misæren. Men vi combiner lige. Så gør vi det bare manuelt. Manual one star. Og så er det bare at klikke på den samme stjerne. Og det behøves ikke være så præcis. Den regner selv ud, hvor centroid er. Men ramten er selvfølgelig mindste krav. Så har jeg altid igen. Så kan gå. Du. Sådan. Og hvis jeg nu stretcher. Jeg så ikke kan se stretcher endnu. Meget hårdt. Så kan man se, nu har jeg ikke den der underlige firkant mere. Så kommer vi på color og split til tricolor. Så har vi et rødt billede, et grønt billede og et blåt billede. Alle de andre skal vi ikke bruge. Vi skal kun bruge dem her. Kan man se derop og den der. Hvordan de er stretchet er lige meget. De er grimme under alle omstændigheder. Det her op her, det er amplitude glow fra den. Og der er en, der spørger, hvilken version af Maxim DL jeg benytter.
Og det er 4,62. Jeg ved godt version 5 er udkommet, men jeg har ikke siddet og arbejdet nok med den til at jeg tør gøre det her. Også med selvom der er rigtig mange af tingene der vil være akkurat det samme. Altså der er altså ikke den store forskel på om man gør det her i version 5 eller i version 4. Erik, grunden til at du ikke kan finde værdi på offset, men kun hakke af, det er fordi du skal gøre det i, prøv at se hvis jeg går op her og siger convert RGB, så kan du sætte hak i. Så det kommer ind på hvad for et biometrix man har. Orion Starshot'en har et CMY biometrix, og Canon har RGB. Så det er simpelthen derfor. Det glemte jeg. Men nu har jeg været så, mens vi har siddet og småsnakket her, så tilpas kedelig. Jeg har stretchet dem alle sammen til en low, sådan så det her ikke bliver alt for knedret at sidde og kigge på. Det her er den grønne billede. Der har vi det røde, hvis jeg også hiver den lidt ned, så man bedre kan se der står. Og det er den stjerne vi snakker om. Og der er den grønne. Nej, blå. Sorry. Det er så er, vi skal gøre her. Det er, vi skal zoome ind på den. Og zoome godt ind. Og der kan vi se her, at jeg dækker med centroiden. Lige nu kunne det være rigtig rart at kunne sidde og pege og vise, at det er den inderste ring, jeg snakker om. Den skal lige akkurat dække hele stjernen. Eller alt lyset fra stjernen. Og ikke alt støjen udenom her. Sådan så, at det er det der, jeg kører rundt om nu, der kommer med i centret. Og det er blå. Og vi skal også have gjort det samme med den grønne. Så skal vi lige have kørt op, så I får det ind i midten. Og det passer jo perfekt. Vi skal have gjort det samme med den røde. Og det passer også. Det er det så, at man gør. Det er noget så forholdsvis simpelt, som at skrive det ned. Med for eksempel en notesblok, så skriver vi rød, rød og blå. Og hvad er det så, vi skal skrive ned? Nu er det den røde fil, vi har her. Hvis vi lægger mærke til, så heroppe her, så står der intensity, og det var forkert udtalt. Men det tal, det er det samlede lys for det hele. Så det er lige meget om man var i fokus eller ikke var i fokus, så bliver forholdet det samme. Hvorimod hvis man bare tager maksimum pixelværdierne eller gennemsnittet eller et eller andet i den sammenhæng, så er det ikke nødvendigvis korrekt. Men det vil intensity altid være. Så for rød der har vi 62.000. Skal vi lige have notesblokken varm. 62.402, og hvis man vil være meget påpasselig, så kan man jo også tage kommatallene med. Så skal vi have gjort det samme med den grønne. Og skriver vi ned, at den er på 40.949. Og hvad var det så? Skal vi have kommatallene med? 836. Og så mangler vi den blå, som jeg ikke har fået zoomet lige så meget ind på. Skal vi det? Den er på 34.465. Ja, det er lidt sjovt. Begge to er 836 der. Så kommer der altså lidt matematik. Men det er meget simpel matematik. Det vi skal have gjort her, det er at vi skal kigge på hvad for en værdi er højst. Det er rød.
Så derfor siger vi, at rød har værdien 1. Så skal vi have fat i lommeregneren. Så taster vi 62.402,281 ind, for det er værdien 1. Det dividerer sig, om vi så med grøn værdi. Nej, det er omvendt. Undskyld. Grøn værdi divideret med... Michael siger, at der kan være rimelig resonemang i at runde op. Ja, man kan helt droppe de der kommatal, og det vil jeg faktisk egentlig prøve at vise jer, når der er, vi dividerer ud. Med 62.402,8. Det vil sige... Ja... Hvorfor sidder jeg og gør det her? Grøn er selvfølgelig ikke det der. Det er det der med at være kommet ind ad døren i sidste øjeblik. Så rød, som vi satte til 1, skal selvfølgelig divideres med et grønne tal. 0,836. Så derfor skal grøn være 1,8 3, var et eller andet ufatteligt langt, vi ikke kan få lov at skrive alligevel, for vi kan ikke få lov til at skrive mere end dertil. Og man så vil runde den ene, den anden eller den tredje vej. Så hvis vi nu tager og siger, at rød er kun det hele tal divideret med det hele tal, der er ingen forskel. Gør vi det samme med det blå, tager det røde tal, som var det højeste, og dividerer med blå tal, bare det hele, så er blå her 1,81. Så derfor har vi et RGB-forhold på 1,52 og 1,81. Og nu kommer det spændende. Hvis vi går tilbage på dem her, den røde og den grønne og den blå, og sætter dem sammen op i color, combine color, siger bare RGB, og siger, at I kan se her, så er den jo faktisk lille. Men vi ser, at en var rød. Grøntmål vil frem til 1, og det er punktum, når det er maksimum 52. Så allerede nu begynder det at hjælpe på, at den ikke er lige så lille. Og blå blev 1,81. Og stretcher vi den så igen, som... Så har vi nu et hvid stjerne. Ja, Michael, man kan også tælle lavest og så regne procenten i forhold til det, hvad der er nemmest. Jeg tror, de fleste vil have nemmest ved bare, at det er almindelig dividering. Jeg kan i hvert fald ikke huske min procentregning ordentligt, for da jeg var knægt. Det, der er lidt sjovt ved det her, det er den, jeg har taget et billede af her. Jeg ved godt, det der er en hotpixel, men det der... Det er en carbonstjerne, og skal være dybrød, hvilket vi må sige, den er. Herover der kan man se, at jeg ikke har legnet hele billedet ordentligt, ved at man har lidt grøn, lidt gul og så videre her. Så den eneste stjerne, der er legnet, det er den der. Metoden er jo principielt fuldstændig det samme med et monokamera. Der har du på forhånd, hvis vi prøver at lukke alle dem her, og husk close all. Hvis vi lige tager her, close all, svar nej til alle, hvis man ikke vil gemme alle sammen. Buff. Et stykke tomt maksim. Dejligt nemt.
Så hvis vi nu tager LRGB billederne her som masterframes, der behøves vi ikke L-frame, jo. Og lige zoomer. Det der er lidt sjovt med min dem her er, at den der og den der, alle tre er G2V'er. Så uhudt jeg visker, den der er i hvert fald. De her er kalibreret og er ikke det masterframe, som I vil. Åh, så det var det forkerte. Det var den der, vi skulle hive ind. Så hvis vi nu zoomer ind på den. Bare med en screen stretch på low for nemhedens skyld. Lige så meget vi kan. Og det er den grønne. Den skal vi lige have zoom ind på den røde og på den blå. Og så switcher vi lige som low. Jeg ved heller ikke, om det gør en forskel, om man får mere end 100% eller mindre end 100%. Altså det mest almindelige er, at man siger, at man skal tage dobbelt så meget rød end grøn og blå med et monokamera som mit. Så et eller andet sted, så passer det til rimelighed jo meget godt. Om man gør det ene eller det andet. Og så altså, jeg kunne også have gjort det, at jeg tog en halv gang mindre grøn og kun 20% blå for at få det samme. Så man kan gøre det, at man enten justerer sine billeder, eller man justerer sin eksponeringstid, eller man justerer på antallet af billeder. Det er næsten hip som hop. Jeg har faktisk fået sammensat et regneark fra en, der hedder Bernhard, hvor man taster sine måleværdier ind, og så regner den ud, både hvad ens forhold er, hvad ens eksponeringstidsforskel vil være, og hvad antallet af billeder vil være. Den skal jeg nok sætte til rådighed på hjemmesiden, hvis jeg ikke allerede har gjort det. Men hvis vi prøver igen her at se, tager vi lige en notesblok og flytter lidt rundt på her. Sletter dem fra sidst. Og så går jeg ind og måler på den røde. Så kan vi se, at rød har her 106.790. Går vi hen og måler på den grønne. Der har vi 110.497. Og sidst men ikke mindst har den blå 76.700. Så Michael, hvis man skulle gøre det som procenter, så ville du tage den mindste og dividere med den største. Er det det du siger? 76.670 divideret med, så skal rød i LRGB'en her være på 0,72. Man kan godt runde op, hvis der. Altså, jeg kan, må erkende, jeg kan ikke se forskel. Nogen vil nok kunne. Så skal vi have blå igen. Det vil der med den der, som er grøn. Fordi vi nu har vedtaget, at blå er et. Og blå vil så være et.
kommer nogenlunde. Og Michael giver mig ret i, hvad jeg sidder og gør her. Jeg kan godt have souffløse på. Så hvis vi nu zoomer ud igen på de her. Flytter lidt rundt på det hele. Går på color, combine color, almindelig RGB. Og giver dem vægterne 0,72. Tryk på enter, så ændrer den det. Og grøn skal være 0,69. Og husk, komma er et punktum her. Og som I kan se, så de her billeder ikke alene. håber jeg, I kan her. Hvis jeg zoomer lidt ind på de der. Så kan man se en pæn blå, grøn og en rød. Så jeg beder mig lige om at aligne. Og jeg tager bare auto star matching. Der er masser af stjerner på den der. Og nu bliver de aligne. Fornemt. Så jeg på OK. Vil jeg lige en screenstage starte low. Fordi den her er også ultrakort, jeg mener det er 1 sekund. Og tager vi så vores stjerne fra før. Så kan man se, at den blå har ikke været fokuseret ordentligt. Men midten er hvid. Og det er man selv om, at vi ikke er oppe på en maksimum pixel på andet end 12.000. Så det er ikke fordi, at den er oversaktureret. Vi har en... Nej, 5 sekunders exposure tid er der her. Så det er ikke den store tid. Så hvis vi nu påfører disse tal på noget, vi kender. Lukker lige dem alle sammen. File close all. Bare svar nej til alle. Og så går ind i på ugen. Og tager den blå, den grønne og den røde fil af A-M81. Color, combine color. Og de er alignet og det hele, så der er slet ikke noget der. Så får jeg en ufattelig grøn en. Det var spæst. Ja, Michael, jeg vil give dig ret i, værdimæssigt burde det være ligegyldigt. Men når jeg bruger den anden metode, så bliver den her M81 ikke grøn. Så det må have en betydning. Et eller andet sted må det. Fordi gør vi det den anden vej rundt. Nu har vi jo heldigvis tallene her. Så er grønt det højeste. Divideret med.
Michael spørger mig, om jeg ikke skal ændre på tallene. Nej, de er ikke på Starshotten. Dem slettede jeg herover og skrev dem ind fra på isbikken af i stedet for. Og det kan vi se her, når det nu er, jeg regner det ud på den her måde. Så er grøn 1, hvorimod fra Starshotten, som står hernede, der var rød 1. Grøn var 1,52. Her er der grøn 1, og blå var 1,81, her er den 1,43. Det er det der med at bruge den rigtige. Og 1,43. Sådan. En meget mere rigtigt. M81. Hvis vi gør ligesom sidst og tager en hurtig DDP. Og zoomer ind på dem her, som vi gjorde sidst. Det kan da godt være, var det dem der jeg skrev ind? Eller var det dem der op jeg skrev ind? Eller hvad, vi tester lige. Vi laver en til Combine Color. Så sagde vi rød 1 og grøn 1,52 og blå var 1, rød var 0,72, og grøn var 0,69. Og den blev faktisk meget bedre. Så det er bedre at bruge procenterne, kan jeg se. Det har du samme ret i. Hvis I ser her, vi tager en DDP på den. Så det betyder altså noget, man bruger nuller, eller man ikke bruger nuller. Det betyder faktisk meget. Hvis vi lige tager og zoomer den her. Det der er samme DDP stretch som den der. Den bliver noget lysere. Men det er også meningen jo. Fordi den der op der er næsten hvid. Den der er næsten hvid. Den der er rødly. Og herovre her, der er selv den der rødly. Så der kan man se, hvad color combine betyder. Hvis vi tager en, så siger bare defaults, trykker på OK. Filter, DDP. Jeg hiver den der helt derhen. Og det her, det er som de kommer ud af kameraet. En til en. Og det med de korrekte tal. Og med plustal, om man så vil sige. Hvor det ikke er procenter, men for eksempel 108%. 103% og 143%. Så det bliver altså bedst der. Meget mere korrekt i farverne, især hvis vi zoomer ind igen på U3 og HA-områderne her. Det er jo HA-farve, det der, man er ikke i tvivl. Hvor er det her? Det er altså for mørkt. Og tager vi den her i stedet for.
Det er jo slående, så stor forskel der er, om man bruger det ene, det andet eller det tredje. Ja, den bliver meget, meget gul. Som den kommer ud. Så hvis vi nu lukker de her tre, så vi kun har dem der tilbage, så synes jeg, vi skal gå ind og åbne Luminance Frame også. Color Combine dem som en LRGB. Og det som det kommer rådt for udsøget næsten ud over en DTP, ikke? Igen, hvis vi tager dem her nede som LRGB, som de kommer ud af. Det er altså ikke specielt kønt. Hvorimod, laver vi det med vores forhold fra før på 0,72 0.72, og grøn var 0,69 0.69, og trykker på OK. Op og kører en DTP. Og så rater den til match volume 50%. Det har meget, meget gul islet, den her. Se i forhold til den der. Farverne kan ganske godt vist blive en smule svage, når man combiner et LRGB i Maxim, synes jeg. Det har jeg så lavet mig fortælle, at man kan justere på, så man lyster blandt andet ved at tage det kan vi jo prøve at se, om de har ret i, ved at tage 100 1,03 der i stedet for. Hvad er der så ved regnet ud der? En i grøn. Og 1,43 i blå. Det skulle den blive bedre af, har jeg hørt. Jeg synes det altså ikke. Derfor ender jeg altid med at combine mine farvebilleder i Maxim. Nej, Photoshop, undskyld. Nå, vi skal have den lidt derhen, skal vi ikke? Ej, den sidste ende er der altså ikke den store forskel, synes jeg. Det her, det er hvor maksværdien er 100, og det her er hvor maksværdien er 143. Der er altså ikke den store forskel. Og det her, det er rotfuset. Så der er altså en stor, stor forskel på, om man bruger en G2V, eller om man ikke bruger en G2V. Vi kan så prøve at se, om vi kan få den her til at være G2V-kalibreret næsten. Og hvis man nu går op under color her, har man color balance. Start altid med
og sørge for, at background levelen er det samme. Så klikker vi på en stjerne, vi mener, der er hvid. Og så kan man se, at den skulle gerne sætte scalingen til det, vi har regnet ud før, og der kan man sidde og klikke sig frem jo. Hvis der er en hvid stjerne, og der er desværre ikke en, der er 100% hvid her, så skulle man jo gerne komme frem til de samme tal som her. Og der er sket et eller andet. Og det er det der hurtigt sker. Det er fordi green er på 100. Og se, så mister den fuldstændig farverne. Og det er lige meget, man trykker på reset, eller man gør hvad som helst. Og det er altså bestemt ikke det samme, fordi nu gør du det også med luminanslaget. Så derfor er det ikke til at stille efter. Det er nemlig helt rigtigt, at det gør en stor forskel, om man, hvis jeg nu giver lidt værd med at gøre noget med den her, man bare laver en RGB i forholdet 1, 1, 1, 1, og så går herop her bagefter. Og tager en color balance. Prøv at se. Og flot brug den er her. Og dyb rød. Det der også er problemet før, det glemte jeg jo helt, det er, jeg kørte en digital development efter. Der er masser af farve i. Gør vi det samme med en LRGB i 1:1:1. Justerer farven bagefter. Så har vi allerede et lille af. Kan vi vente DB. Så det der, og det der, er de samme data. Den ene har luminans, den anden har ikke. Så luminans kan altså også godt ødelægge det hele. Jamen, Rico, man kan jo sagtens, lave et farvebillede med nogle høje tal. Betyder ikke noget. Det var måske lidt voldsomt. Det giver det samme. Hvis I ser her, der er ikke den store forskel på, hvad jeg vælger. Filtre, digital development. Så længe jeg vælger nogle tal, der giver mening. Altså, at rød bliver rød andet, end når du går for højt op med det her. Så kan du se den gule stjerne, der plejer at være her på de andre.
den der. Den er slet ikke gul mere. Du ser, alle farverne bliver totalt visket ud, når det bliver for voldsomt. Det er faktisk det eneste, der sker. Vi kan også tage en LRGB herover. Ja, Rigune, måske lidt lettere med meget høje tal. Altså, jeg kunne også, hvis lige herinde af min computer løber helt tør for hukommelse her. Hvis vi nu laver en, bare en ro RGB, med de samme tal. Vi kan også tage 103, 100 og 143, bare for nem hens skyld. Det betyder ikke noget. Og køre en DTP på den, så det hele bliver nemt at se. Masser af farve. Så om du tager 1,03, eller om du tager 103, eller 1030, det er et fedt, så længe at dine forhold passer. Så der er ikke den store forskel, synes jeg. Jeg kan tage fejl. Altså, de kloge hovede siger, at der skulle komme mere farve på, når du laver et LRGB med et højt tal. Det skulle være det der. Eller det der. Jeg synes altså ikke, der kommer mere farve på den. Snart tværtimod. Det forsvinder. Og det er derfor, jeg er så glad for at sammensætte et RGB-billede herinde. Og så lave et LRGB over i Photoshop. Så kan jeg justere farverne efter det her billede i Photoshop på mit LRGB og sørge for at de passer. Det kan godt være at man indimellem skruer op for intensiteten til dem og alt sådan noget, men farverne er det samme. Og det er det der kan komme tættest på at det er de farver vi har vedtaget de skal have, ud fra at vi har vedtaget at vores sol sender hvidt lys ud. Michael siger, at man overeksponerer vel farverne, og nej, det gør man faktisk ikke. Fordi Maxim gør det på den måde, at lige meget hvad du skriver ind, så tager den det i forholdet. Som du skriver 1 milliard og 3, og 1 milliard, og 1 milliard. Så konstaterer den, at den ene, den er 3 højere end de andre, og det er så det, den ligger til. Resten kigger den bort fra. Så derfor er der ingen forskel. Ifølge Doc. Og så er der så sådan en som Adam Block, der holder på, at der bliver mere farve, hvis du bruger et højere tal. Og det synes jeg altså ikke. Den er noget fisen, den der. Sæt i forhold til den her. Og netop her, hvor det er, vi har den flotte lille gule, man har hydrogenområderne og oxygenområderne. Det synes jeg viser det rigtig godt. Det er selvfølgelig også bedre, hvis man zoomer på det fornuft. Det er nemlig det rød og rød. Og den regner det selv om. Flat frames fungerer faktisk på samme måde for eksempel. Hvis laveste pixeltal er 1, jamen, og højeste er 2, jamen, så er det i fraktioner derimellem. Det er faktisk det, der sker. Det er, hvad er afvigelsen i forhold til 1? Og det er det samme, den gør her. Hvad er afvigelsen i forhold til 1?
Så der skulle ikke være forskel på, om du bruger hele tal eller kommatal eller noget. Man kan så sige, at det nemme ved at bruge hele tal her, især, er, Maxim er rigtig dum. Hvis jeg nu laver et her, og skriver komma, på den der, skriver en der, og skriver komma hernede. Please enter a number. Så skriver vi punktum. Så skal vi også enter a number der. Den er så dum, at den ikke kan finde ud af at bruge kommatal. Det er kun et spørgsmål om størrelsesforhold. Den er ligeglad. Den regner det simpelthen om i hver procents forhold imellem dem. Jeg kunne godt tænke mig bare for sjov. Rød er 1. Grøn er 1,51. Og blå er 1,81. Var det ikke der? Ja, så bliver den ned og bukket med grøn. Kan vi så rette op på det efterfølgende? Color. Color balance. Trykker der. Nå. For udgangspunktet er, at det andet var 100. Så der skal eddermame regnes på det, hvis der er der, det er altså nemmere at starte forfra. Med mindre der er en G2V-stjerne. Havde der været en G2V-stjerne, og lige ved siden af, eller oven på M81, så kunne jeg klikke på den. Bof, så passer det. Og det der faktisk var, nu her der er der skriveri på forum jo om at lave et testområde med Epsilon C-Fi. Og der har vi jo G2V-stjerner lige ved siden af. Helt stor slagsen faktisk. Så dem der tager et bredt felt med DSLR og små 80 mm med korte forhold og sådan noget, de vil få i hvert fald den ene af dem med, hvis man retvender det billede eller kameraet, sådan så den, når der er det, den står og peger nord eller syd, står ret vinklet. I det tilfælde, så vil man få en G2V-stjerne med, man lige kan klikke på, op under color, color balance, og så leger vi den der, var den hvide. Og så vil farverne være perfekte. Og ikke gul. Om jeg kan taste, hvad det er, når jeg laver, så er det på det her billede, du mener, eller når jeg laver et nyt? Fordi vi kan lave et nyt, hvor laveste værdi er 100. Var det det, du sagde? Det vil sige, rød er 103. Grøn er 100. Og blå er 143. Altså det billede her, eller det jeg havde gang i for inden. Det der. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg følger dig. Så lavest er 100. Jeg vil sætte alle sammen til 100. Så kan vi sige, det der er for at få den til at være hvid igen bagefter,
så kræver det en større matematisk ting, som og det er, at vi skal finde ud af, hvad er forskellen imellem dem der. Det er jo faktisk ikke så svært. Vi havde rød som 1, og den skal være 103. Så den sætter vi bare til 103. Grøn havde vi til 151, den skal være 1. Det må så være 49. Og blå skal være 100, den skal så trække vi bare derfra. Det er tæt på faktisk. Jo, jeg kan godt finde det udregnet fra. Var det dem? Ah, min matematik er ikke så god i aften. Hosa. Og det her, det er Starshot. Og det deroppe er dem, vi sidder med. Okay, rød 72. Grøn 69. Og blå 100. Opsa. 72. 69. Og 100. Det er tættere på i hvert fald. Men still no cigar. Så tager vi nu vores føromtalte her. Så kan du godt se, at vi er tæt på her i det her område her. Men får vi nu det hele, så er vi stadig tilbage meget gul. Så man kan godt korrigere det, men man ender med at introducere en masse støj. Det blev forholdsvis støjfyldt heroppe, især. Så det nemmeste er altid. Og starte med at sætte de rigtige forhold ind. Eller bruge 100 og efterjustere. Fordi som Michael siger, så er der ikke meget idé i at bruge forkert værdi og bagefter prøve at trække dem fra. Nej, men det sker faktisk. Jeg er kommet til at gøre det mere end en gang. hvor man så også er kommet så langt i ens behandlingsproces, før da man opdager, at de er faktisk ret forkerte, dem her. Og man forsøger at gøre ret meget for at undgå at starte forfra. Men i den sidste ende, så er det altså det eneste rigtige. Så hvis vi nu tager dem igen her, skal vi så sige 103, 100, 143. Og 143. Ups. Den der. Det er jo så stretchet ret voldsomt her, kan I se. Men der er masser af farve derinde. Går vi så herhen? Så
Så kan I se her. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om I kan. Men det blå der. Blop. Det er den smule blå, der giver den flotte, irregulære galakser der. Hvor vi har faktisk mere end en farve på den galakse, der ligger over kanten her, som ikke har rød. Og det er så fordi, jeg ikke har cuttet billedet til forinden, at vi har de der grimme streger. Jamen, det er faktisk et godt billede at sidde og teste med, fordi vi har meget rød. Den der er faktisk en, så hurtigt jeg visker, en carbonstjerne, som er en forgrundstjerne i Mælkevejen. En lille bitte en. Vi har den meget gule, vi har det meget røde, meget orange. Der er nærmest alle farver for nær en grøn stjerne i det her billede. Vi har også en af de helt orange der. At den virker nærmest brun hos jer, gør den ikke? Men der er rigtig mange gode farver i det her billede. Det må man nok sige, at M81 er nok et ganske fotogent objekt. Er der nogen, der har noget spørgsmål, eller skal vi stoppe tidligt i aften, eller hvad siger I? Fordi altså, vi har en time tilbage, til vi når 500 megabyte udsendelse. Men det er måske ikke lige det, vi skal gå efter. Jeg kunne tænke mig at gøre en ting. Hvis jeg nu gemmer det her billede som et fit, nej, TIFF, undskyld, i 16-bit pixel, og fordi jeg har kørt DDP, så er maksværdien på 65.565. Så det gemmer vi lige. Og så prøver vi noget spændende. Pam pam. Det er det fine billede. I kan se her. Ja, det kan jeg skise med. Der. Den åbner vi lige i Photoshop. Det var hyggeligt, Erik. Jeg håber på, at du også fik svar på noget. Og Michael, jeg skal nok komme tilbage til din Starry Night. Den kan vi lige tage bagefter. Sådan der. Det var det, jeg ville have gjort. Jeg ved godt, det ikke er så kønt, når jeg gør det her. Men som I kan se her, så har jeg nu RGB-billedet herinde. Hvis vi så tager en Astronomy Tools og går bort fra Rikus billeder, og så tager RGB og siger okay. Så gør vi lige nogenlunde manuelt det, at DDP'en har gjort for os ellers. Og nu skal jeg lige komme i tanke om image
rotate canvas, flip vertical, sådan. Så det vender korrekt. Og går vi her ind her og tager. Vi skal også have en luminance frame et eller andet sted, sådan. Så stretcher vi lige den. Og den vi kopierer den over på, gør vi. Ja, vi gør så. Sådan, så den bliver den samme som de andre. Nu skal vi til at passe på, at vi ikke kaster alt for meget væk her. Nu er jeg lige hård ved den, så det kan noget. Men det der var jeg faktisk vil vise her. Det er, hvis man nu tager og indsætter et luminansbillede. 50%. Saturerer det her. Cirka 25 lige den her, synes jeg. Og lægger de to sammen. Og så en ny luminans. Så får vi faktisk alle detaljerne. Og nu kunne det være, at jeg skulle være flink ved at... Men bibeholder alle farverne. Så har vi så lige RGB-billedet og gør lidt mere ved her. Det kan vi godt være hård ved. Gør ikke noget. Og tager kopi af. Og stiller os. Og på background. Og sætter det ind. Men som colorlag. Så hvis de ellers var alignet nogenlunde fornuftigt. Det er de bestemt ikke. Den der vender anderledes. Den vender den vej. Og de vender. De vender skis med samme vej. Ups. AstroTools til Photoshop er en add-on. Og jeg bruger det meget. Jeg kan kun anbefale det. Ah, det er den her, der ikke ligger fuldstændig lige med. Hvis man vil at ladet skal vise som difference i forhold til det andet lag, så kan man udlægge dem ret så præcist faktisk. Fordi man får. Disse fine små. Sådan. Og hvis vi så også vælger det her som difference, så er der ikke nogen tilbage. Så luminans på det der. Og color på det der. Så er farverne rigtige. Og mere mættet end før. Det ligner til forveksling, det jeg postede i sin tid. Det er lidt mere støjfyldt og sådan noget, fordi vi bare har gjort hurtigt over det. Men farven er fuldstændig korrekt. Så kan man så begynde at gå tydeligheder med filter og alt muligt andet. Men for lige at vende tilbage til Michaels spørgsmål omkring Astronomy Tools her. Det er en add-on, og jeg vil sige, hvis man vil lave RGB-billeder, altså samle dem derinde, så er den uundværlig.
Ja, den eneste ulempe er ikke kun at alt er manuelt. Hvis du ikke har alignet dem på forhånd på nogen måder, så vil jeg sige, at det er umuligt, fordi nogle af dem skal du dreje, hvis du har haft lidt rotation eller et eller andet. Så jeg plejer altså at aligne dem i Maxim først. Det er meget, meget bedre, eller hvad man nu bruger jo. Men det plejer jeg altid at gøre. Men lige den her, som bare lige var en hurtig, der har de ikke været alignet til hinanden. Men eftersom jeg ingen rotation har, så betyder det ikke noget. Det man så kan gøre her, nu skal jeg vise jer en sidste ting, og det er hvad jeg også plejer at gøre. Hvis vi nu tager, hvor er luminansen, det er her, og nu skriver vi alle sammen. Fordi hvis man kigger helt herude her, så kan man se, der er en masse, der ikke har fået noget som helst. Og det er der også deroppe i kanten og sådan noget. Så vi cutter lige en hel masse af. Jeg kan ikke lige have cut i stjerner, så. Og så sletter vi bare det lag igen. Så. Bliver sådan en ikke pænere. Med så lidt behandling. Det er godt til. Man kan behandle meget, meget mere frem den der, fjerne noget af den støj, der er og sådan noget. Man kan også tage længere tid. Men den største ulempe, som sagt, er det her. Hvis vi flatter imaget. Så er den næsten klar til at blive postet. Jamen, er der andre, der har spørgsmål, inden jeg lige prøver at vise? Michael her, hvordan omledes han kunne gøre? Fordi så tror jeg godt lige, at jeg vil have lov.